dernede fra. Så faldt man lige det der væk her. Samtidig lige med frostgrader. Og det er motorvej, det er meget rent vand. Ja, men det Mail med dem og snakke om det var for glat og for koldt at køre ud. Så vi kunne have været mange flere. Der er mange flere, der bakker op i dag. Og jeg skal... Jamen, det bliver sådan lidt ad hoc det her, fordi jeg nåede simpelthen ikke at få forberedt en rigtig god tale, så jeg tænkte, jeg bliver bare nødt til at sige, hvad jeg mener. Og så overbringe den her hilsen fra mig. Over at høre, at dyrene ikke bliver fodret eller mindre. Derfor er det også vigtigt, at vi afholder sådan nogle demonstrationer, som den der er her i dag. Og det er vigtigt at fortælle sandheden om de forhold, som dyrene lever under rewilding. Og stor respekt til Per Øksenholt, stor respekt til jer, der er kommet her i dag, i det vejr her, for at vise jeres holdning. Vi skal huske på, at det er over 4.000 år siden, at vi begyndte at tæmme vores husdyr. Og siden der har vi avlet og oprettet vores dyr, for at tilpasse dem til menneskets behov. Og vi kan ikke bare med et fingerknips ændre flere tusind års avlsarbejde, for at nu skal dyrene pludselig tilbage til naturen. Jeg forstår heller ikke, hvordan man kan argumentere for, at det er et tamdyr, hvis det er ejet af mig, eller af jer. Men i samme sekund, at det bliver overgivet til rewilding, jamen så kan man tilsidesætte al dyrevelfærdslov. Så er det et vildt dyr. Vi kan ikke sætte vores tamdyr ud i naturen, uden at det vil få alvorlige konsekvenser for det enkelte dyr. Uanset om det er heste, om det er kvæg, grise, eller for den sags skyld, som det blev sagt før, hunde eller katte. Det er en grænse, vi har passeret for mange hundrede år siden. Det her, det handler om ansvar. Et ansvar over for vores dyr. Var der også et år, hvor mange kreaturer, de døde af sult, mange aborterede netop på grund af den manglende vinterfodring. Er det i henhold til dyrevelfærdsloven? Er det i henhold til, eller er det at fremme respekten? Eller respektere dyr som levende og sansende væsener? At vi lukker dem bag hegn og lader være med at fodre dem? Det synes jeg ikke som dyrlæge, og det er der rigtig mange andre, der ikke synes. I de kommende naturnationalparker, der kan ministeren dispensere dyrene fra visse paragrafer. Og det vil sige, at vores tamdyr, og jeg siger tamdyr, fordi et dyr, de bliver ikke vilde af, at vi vælger at lukke dem bag hegn. De mister ikke bare retten til tilsyn, men de mister også retten til det, som det er kun naturnationalparker, der kan dispenseres for. Derfor undrer det mig, at der gang på gang sker, at naturprojekter de forvaltes, som om der er givet en dispensation.